Okay, så vi har om spørgsmål 2, hvor vi skal forklare andengradspronomenet. Første spørgsmål er, at vi skal forklare andengradspronomenet og dens grafer og konstanter A, B og C. Til at starte med har vi funktionen for et andengradspronomen, som lyder på AX i anden plus BX plus C. Og her har vi så konstanterne A, B og C, og så det andengradspronomen har vi også en ekstra konstant, som hedder D, som er diskriminant. Og A, det viser os om parablen på grafen så går opad eller nedad, eller smileyen så er sur eller glad. Og så hvis A den er større end 0, altså det er et positivt tal, så er smiley også positiv. Og så hvis A er mindre end 0, altså det A er negativ, så er A negativ. Og så har vi konstanten B, som viser, hvor grafen den er skubbet hen i forhold til y-aksen. Så det viser, hvor grafen er skubbet i forhold til y-aksen. Og så har vi konstanten C, som viser os, hvor parablen så skærer y-aksen. Og så har vi så den sidste, diskriminanten D. Og det den gør, det er, at den viser os, hvor mange rødder vores rødder, det er så der, hvor den skærer x-aksen. Så hvis D er lig med 0, så har den 1 rød. Hvis D er større end 0, har den 2. Og hvis D er mindre end 0, så har den ingen rødder. Og så vil jeg lige forklare kvadratsætningen for den ene af den første, som vi skal bruge til beviset lige om lidt. Så vi har kvadratsætningen. Som lyder A plus B i anden og B er lig med A i anden plus B i anden plus 2 A B. Så nu skal vi bevise, at andengradspronomets afledte funktion er lige med en lineær, eller at den er lineær. Og det vil vi gøre ved at bruge tretrinsreglen. Så til at starte med, så skal vi bruge topoidformen. Topoidformen, det er y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Nu så skal vi så bruge, andengradspronomets x og y-værdier. Så det skriver vi ind, så vi får f af x i 0 plus h minus f af x 0. Og det dividerer vi så med h. Ja. Så nu så skal vi så smide det her ind i vores funktion. Så der får vi så der får vi a, og så x0 plus h, og det opløser vi i anden. Så siger vi plus b, x0 plus h, og så plus c. Så det var y2, så nu skal vi så have y1 ind, så vi smider en minusparentes ind, så minus, så startparentes, og så skriver vi bare det her ind igen, og bare undlader h. Så det er a, x0 i anden, plus b, x0 plus c, slutparentes. Alt det dividerer vi så med h.
Det var trin 1. Så er det trin 2, hvor vi skal omskrive og reducere grafen. Så der tager vi så her og bruger kvadratsætningen, som Hjalte skrev, så vi får ax 0 i anden plus ah i anden plus 2ax 0. Så starter vi på kvadratsætningen. Så går vi så videre herover, hvor vi bare skal gange ind i parentesen. Så der ser vi plus bx0 plus bh der plus c. Nu er vi så nået til minusparentesen, og når man har en minusparentes, så kan man bare ændre fortegnene ved alle ledene. Så der får vi så minus ax0 i anden minus bx0 minus c. Og alt det dividerer vi med h. Så nu skal vi reducere. Så vi ser her, at minus c og plus c går ud med hinanden. Minus bx0 og plus bx0 går ud med hinanden. Minus ax0 i anden og ax0 i anden går ud med hinanden. Og så nu dividerer med h. Så h der, h går her, og så her, fordi vi har h i anden, så kan vi bare fjerne i anden. Så det efterlader så med, at vi har ah plus 2ax0 plus b. Og så er vi så nået til tredje trin. Tredje trin, hvor at vi skal finde en afledt funktion nu. Så vi ser her, f af x0. Det er så limit, og så h går mod 0, og så skriver vi så det, vi fik her, som er ah plus 2ax0 plus b. Så nu skal vi så sætte 0 ind på h's plads. Så nu kan vi skrive a gange 0 plus 2ax0 plus b. Når man ganger noget med 0, så giver det 0. Så det vil sige, at vi bare kan fjerne det. Og så bliver vi så efterladt med 2ax0 plus b. Bevis slut. Yes, så skal vi forklare, hvordan at en afledt, hvad det hedder, det afledte af angrebsponomium, det kan man bruge til at finde, hvad det hedder, toppunkt for et angrebsponomium. Toppunkt. Så vi starter med at opskrive funktionen for, hvad det hedder, et angrebsponomium, som vi stadig hedder på ax i anden plus bx plus c. Og hvis vi så tager og bruger differentialregningen på den her, så vi differerer den, så kommer vi så til at hedde 2 ax plus b. Og fordi at når en afledt funktion, den er lige med 0, så har man det, der hedder ekstremningspunkt, som så her vil være et toppunkt. Så hvis vi siger 2 ax plus b lige med 0. Og så vil vi gerne udregne x, og det gør vi selvfølgelig ved at flytte plus b og gange med 2a over på den anden side, så det kommer så til at hedde x er lige med minus b divideret med 2a. Og så hvis vi så gerne vil finde y-værdien, så bruger vi så diskriminanten, som vi har herovre fra, og så hedder den så bare y er lige med minus d divideret med 4a. Og det er sådan, man bruger differentialregning til at finde toppunktet for et angrebsponomium.